I forbindelse med opgaven omkring lave jeres eget monster, vil vi gerne have, at I laver en lille artikel. I den forbindelse så skal I tegne jeres monster. Det kan I gøre i for eksempel Paint. Jeg har lavet et monster her. Det hedder Dødningespøgelse. Og så har jeg sat en stor overskrift op. Det skal I også gøre. Det billede I laver, det skal I også sætte ind, som jeg har gjort her. Så tager I jeres fakta omkring jeres monster og skriver ind her. Jeg har lavet her en oversigt over, hvilke ting I skal komme ind på omkring jeres monster. Hvilken evne det har, hvilken svaghed det har, hvordan bevæger det sig, flyver det, går det, hvad spiser det, chokolade eller mennesker, hvor kommer det fra, hvor gammelt er det, har det noget familie, nogle fjender, er der noget det kan tåle, for eksempel kryptonit. Hvordan er dit monsters personlighed? Er det glad? Er det sødt monster? Er det ond eller doven? Og I kan eventuelt selv finde på flere. Her der skal I så ikke bare skrive, mit monster kan danse. I skriver, mit monster har en særlig evne. Det kan se igennem knogler på folk. Så I skal ikke bare skrive, mit monster kan ikke tåle kryptonit for eksempel. I skal skrive, mit monster har den svaghed, at det ikke kan tåle kryptonit. Men når I nu har lavet jeres monster, og I har gjort et billede klar i for eksempel Paint, så går I ind i et dokument. Det åbner I. Så heroppe, så har vi noget, der hedder sidelayout. Det går I ind og trykker på, og så ændrer I retningen på jeres papir, så det bliver liggende, så det kommer til at vende på den anden side. Så kan I gå ind og indsætte jeres billede. Der har jeg for eksempel dødningemonsteret. Det sætter jeg så ind. Så vil jeg gerne for eksempel have det til at sidde midt på siden. Og så vil jeg også gerne have en overskrift. Der kan jeg for eksempel gå ind og vælge en overskrift i det, der hedder Word Art, som vi har her. Og den skal være sådan her. Men den overskrift, den vil jeg gerne have rykket op, så den flytter vi herop. Jeg vil også gerne have, at den skal være stor overskrift. Og den skal være i midten. Så skriver jeg Dødningemonsteret. Så har I det stående her. Så hernede ved siden af, der kan I så gå ind og skrive alt det I skal omkring jeres monster. Og når I er færdige med det, så får vi det printet. Og så kan vi samle en helt lille avisudklip omkring hvert monster i klassen. Efterfølgende, så skal I have forberedt, så I virkelig ved, hvad jeres monster, hvordan det har det, hvordan det ser ud, og hvad det hedder osv. Og så bliver I sat i den varme stol. I den varme stol, der spørger klassen så ind til jeres monster. Så I skal huske alt det, I skriver i jeres avisartikel. Og der er ikke nogen af de andre, der kommer til at se den før, end at vi er færdige med den varme stol. Så I går i gang, og hvis I har nogle spørgsmål, så kommer vi og hjælper jer.